Vil du sige noget sjovt i dag? Er der nogen, der har spurgt mig ind i kaffestuen ved siden af gennem dagen. Det vil jeg ikke. Dårlig tid til lyrik kaldes et digt af Bertolt Brecht fra 1939. Han var som bekendt i Svendborg, hvortil han var flygtet fra nazisterne, og i digtet nævner han det smukke, som han ser og kunne skrive om. Men han kan ikke. Der er noget, der overskygger alt, og er det eneste, der kan drage ham til skrivebordet. Nemlig den rædsel, som førerens tale syd for grænsen vækker i ham. Bare det at skrive et digt, der rimede, ville forekomme ham som overmod. Hovmod. Brecht ville også have syntes, at det ville være hovmod og eskapisme at fyre morsomheder af i disse dage. Vi er, og vi skal være bestyrtede over den russiske hærs grusomheder. På den anden side er vi lettede over ukrainernes overraskende store styrke og succes, og der er mange, der offentligt udtrykker sin glæde over den. Men prisen for den glæde er tusindvis og tusindvis af døde russiske soldater. Hvem er de? Vi har set nogle af fangerne, der allerede er stillet for retten i Kiev for krigsforbrydelser. Bødlerne, som hele verden snakker om, er i mange tilfælde knægte på 20, 19, 18 år. Vi bliver en del af krigens perversitet, når vi glædes over svækkelsen af de russiske styrker, som det formelt kaldes, og disse drenges død, som det reelt betyder. For de har ikke gjort sig selv til ødelæggelsens og dødens sendebude. De er ofre. Som hovedpersonen i Internet fra Vestfronten, Paul Bäumer, siger om de voksne: for os drenge på 18 skulle de have været vejledere til den voksne verden. En verden med arbejde, med pligt, med kultur, med fremgang, til fremtiden. Men de voksne, dem med magt og autoritet, svigtede de unge tyske drenge før 1. verdenskrig, og nu har de svigtet de unge russiske drenge. Da han har skudt en fransk soldat, siger Bäumer til liget: tilgiv mig, ven. Vi ser det altid for sent. Hvorfor fortæller de os aldrig, at I er nogle satans stakler ligesom os? At jeres mødre er lige så bange som vores, og vi har den samme dødsangst, den samme død, den samme rædsel. Tilgiv mig, ven. Hvordan kunne du være min fjende? Et andet sted svarer han selv: en ordre har gjort disse stille figurer til vores fjender. En ordre kunne transformere dem til vores venner. En hændelse fra virkeligheden bekræfter det. Alle herinde kender historien, men den kalder på at blive taget frem i disse dage. Det er juleaften 1914. 1. verdenskrig raser, og 1 million soldater er blevet skudt. Kærester, fædre, sønner, skudt af andre kærester, fædre, sønner. Men i aften tiger geværerne, og en gruppe engelske soldater kan gennem stilheden høre sang fra den modsatte skyttegrav. O Tannenbaum, lyder det, og siden stille nacht, heilige nacht. Med det er scenen sat for krigens eneste magiske smukke aften. En aften, som mange, der var med, har fortalt om, som altså virkelig fandt sted. Englænderne begynder at synge "O come all ye faithful", så tyskerne kan høre det. Og så kommer soldaterne, der hittil har skudt på hinanden, som i trance op af deres skyttegrave. De mødes, de deler cigaretter og vin, og de synger samme sang sammen. Fra nogens mund lyder det: "The Lord is my shepherd", fra andres: "Der Herr ist mein Hirt". Paul Bäumer kalder fronten et fangebur. Denne aften bryder virkelighedens fanger ud af det bur, som Stefan Zweig kaldte den største pest: nationalismen. Det er soldaternes menneskelighed, der for en aften bryder sig løs for deres lederes propaganda og magtbegær. De kan se, at det er ens.
De er sønner, kærester, ægtefæller, fædre, venner. Krigens grusomme absurditet står klar for alle. De har ingen grund til at beskyde hinanden. De har ikke forskellige interesser. De er på samme tid redskaber og ofre for en ideologi, der dagen efter giver dem ordre til igen at hade og skyde. En ideologi, der reducerer mennesker til ingenting. Den ideologi findes stadig under forskellige navne. I den Nobelprisvindende interviewbog Bøn for Tjernobyl af forfatteren Svetlana Alexievich beskriver en borger i Ukraine relationerne mellem stat og individ i 80'ernes Sovjetunionen. Min diagnose, siger hun, vil du høre den? En blanding af et fængsel og en børnehave. Det er, hvad socialisme var. Sovjetisk socialisme. Et menneske lagde sin sjæl i statens hænder, sin bevidsthed, sit hjerte, og fik til gengæld sine rationer. Derfor handlede det om held. Nogen fik en stor ration, andre en lille. Det eneste, der var fælles for alle, var, at man fik den i bytte for sin sjæl. Den fairness, der smykker nationalismens og magtens brutalitet i Rusland, kaldes ikke længere socialisme. Men det er samme brutalitet, samme ambition om storhed og lebensraum. Det er helt afgørende for at sikre frihed i Ukraine og stabilitet i Europa, at den russiske hær bliver slået tilbage. Og det ser ud til at lykkes gennem ukrainernes egen indsats, gennem USA's gigantiske militærhjælp og andre landes støtte, inklusive våben for den milliard, som Danmark har sendt. Det er nødvendigt, men det er ikke noget at glæde sig over. For når vi overordnet taler om den russiske invasions svækkede styrke, så taler vi reelt om døde sønner, fædre, kærester og ægtefæller. Ofre for nationalismen, for en gal mands magtbegær, for en stat, der er krævet den unge mands sjæl som betaling for alt, og som har tvunget dem og deres familier til at betale den ultimative pris for at være født ind på nederste plads i en kynisk magtpyramide. Russerne har begået forfærdelige forbrydelser, men det sker altid i krig. Når unge mænd bliver tvunget til at dræbe, så bliver de også tvunget til at kvæle menneskeligheden i sig selv. Det er selve forudsætningen. Det er svært at dræbe udad og forblive kærlig og menneskelig indad. Alligevel er der ingen tvivl om, at midt i de grusomheder, vi har været vidne til i Ukraine, har der været scener, der har mindet om det, der skete på fronten juleaften 1914. Ukrainske og russiske soldater har mødtes, og de har for en stund følt, set og forstået helt klart, at de er ofre for krigens grusomme absurditet. At de som personer ikke har modstridende interesser, og absolut ingen grund har til at dræbe hinanden. Der har været soldater på begge sider, som har set på dem, de lige har skudt, og har tænkt som Paul Bäumer. Hvorfor fortalte de mig ikke, at du var en satan stakkel ligesom mig selv? Tilgiv mig. Hvordan kunne du være min fjende? Forskellen er, at ukrainerne kæmper, slår ihjel og dør for en sag. Russerne kæmper, slår ihjel og dør for ingen sag. På Færøerne har Røde Kors samlet det, der efter danske forhold svarer til 1 milliard kroner ind til Ukraine. Landsstyret har med fuld støtte for første gang formelt åbnet grænserne for flygtninge. Der ses ukrainske ansigter i gadebilledet, på arbejdspladser, i skoler. Opbakningen er total. Alle vil hjælpe ondskabens ofre, russernes ofre. Og det er fantastisk med hele Vestens sammenhold og militære og humanitære hjælp. Lad os bare ikke glemme, hverken nu eller i den kommende tid, at russerne sandelig også er ofre. Tænk at dø, at miste sin far, sin kæreste, sin ven, sin søn,
for ingen sag. Tænk at ende som en del af et tal i en stor statistik over russiske tab. Et tal, som gør folk over hele verden gladere, jo større det er. Hver enkelt døde soldat grinte og sørgede på sin helt egen måde. Han bar i sig al den rigdom og forskellighed, som bare et menneskeliv rummer, og som ikke rummes i statistikken. Lad os forsøge at huske det, mens det nødvendige bliver gjort.